Napoleon anses som en af de største og mest betydningsfulde feltherrer i verdenshistorien. I starten af 1800-tallet vendte han op og ned på Europa med sin nye moderne måde at føre krig på, samt nye måder at indrette samfundet på, både politisk og kulturelt. I en pompøs ceremoni kroner han sig selv som kejser af Frankrig i 1804. Hans hurtige vej til toppen går gennem en eskalerende stribe af forfremmelser i den nye franske hær. Fra en ukendt artillerikaptajn til hersker af det meste af Europa på kun 10 år. Napoleon Bonaparte kom fra ydmyge kår. Født i året 1769, vokser han op på øen Korsika. Ung og ambitiøs lader han sig værge til den franske konges hær, men han finder hurtigt ud af, at han ikke kommer nogen vegne. Det franske kongehus, som bestemmer alt, er dybt forgældet, blandt andet på grund af Frankrigs meget dyre krig mod briterne på den anden side af Atlanten. Her hjælper franskmændene nybyggerne i deres forsøg på løsrivelse fra det britiske overherredømme. Så den franske konge, Louis den 16., føler sig nødsaget til at hæve skatterne overalt i Frankrig. Men de rige aristokrater slipper for at betale skat. Stigende fattigdom og hungersnød opstår hurtigt i befolkningen. Især bønderne, plaget af dårlig høst, samt underklassen er vrede på det franske kongehus, som lever et liv i luksus. Så den 14. juli 1789, efter utallige forgæves forsøg på at blive hørt og inddraget, drager en stor flok ophidsede borgere lige fra bønder til håndværkere gennem gaderne i Paris. De ender med at storme statsfængslet Bastillen, som ses som symbol på kongemagtens tyranni. Kaos opstår de efterfølgende år, mens kongen forsøger at bibeholde sin magt og kontrol over Frankrig. Men oprørerne vil have frihed, lighed og broderskab. Den franske revolution vil kræve mange ofre, og i 1793 halshugges kongen og hans dronning. Der opstår magtkampe. Hvordan skal landet nu ledes, og af hvem? Og hvordan vil Frankrig kunne stå imod andre europæiske stater, som bekymrende kunne følge udviklingen i landet? Indbyggerne i den sydfranske by Toulon, hvor en tredjedel af den franske flåde ligger, allierer sig med britterne, som forskanser sig med forter rundt omkring byen. De ved, det kun er et spørgsmål om tid, før en fransk hær kommer mod dem. Men i den franske hær mangler der ledere. Officerer, som tidligere havde været loyale over for kongen, var for længst flygtet. Den franske general ansvarlig for hæren får anbefalet en ung artillerikaptajn fra Korsika. Den 16. september 1793 får 24-årige Napoleon Bonaparte ansvaret for kanonerne i den hær, som skal drive briterne væk fra Toulon. Efter et par måneders kamp skulle det vise sig at blive Napoleons snedige planer og evne til at motivere og opildne alle omkring ham, der ville afgøre slaget. Efter hans kanoner ødelægger mange britiske skibe, og briterne ender med at flygte, hyldes han og forfremmes til brigadegeneral. Men kaos hersker stadig i Frankrig, og der er stor usikkerhed om, hvilken retning landet skal gå i. Folk er bange. Det kan koste en livet at støtte de forkerte, og guillotinen er i hyppig brug. For at hjælpe til i kampen mod dele af overklassen samt royalisterne, som forsøger at generobre magten, tilkaldes helten fra Toulon og hans frygtede kanoner. Napoleon blev i 1795 et navn, som alle franskmænd lærer at kende. Enten frygtet eller elsket. Frygtet skulle Napoleon hurtigt blive i udlandet af Frankrigs fjender. I 1796 får Napoleon for første gang kommando over en mindre hær på ca. 30.000 soldater. Men hæren er dårligt udrustet og forsømt. Soldaterne sulter, og mange truer med at begå mytteri. Flere har ikke engang støvler. Men en energisk Napoleon får hurtigt sat skik på sin hær, som året efter vil stå foran sin første store udfordring. En af Frankrigs store fjender, det østrigske rige, som på dette tidspunkt har kontrollen over Norditalien. Napoleon lader sig ikke afskrække af, at hans hær er i undertal.
Han går i offensiven. Han beordrer hurtige fremrykninger, bruger terrænet til sin fordel, ødelægger østrigernes forsyningsruter og tvinger dem efter en række slag til at trække sig tilbage. Napoleon varetager selv fredsforhandlingerne med den østrigske kejser og vender tilbage til Paris som en helt. Han havde som 28-årig jaget det østrigske imperium på flugt, mens de mere erfarne franske generaler i nord kun havde haft mindre succes i deres kamp mod preusserne. De franske politikere, misundelige på Napoleons popularitet, vælger dog at sende ham langt væk. I 1798 og i forsøg på at øge fransk indflydelse, ankommer Napoleon til Egypten med sin hær og et helt hold af videnskabsmænd, kunstnere og arkæologer, som udbreder oplysningstidens tanker og idéer. De opretter museer, underviser lokalt i moderne lægekunst og går på opdagelse i landet. På et tidspunkt finder de en stor sten. Ingen ved, hvad der i virkeligheden står på de tempelvægge, som blev bygget flere tusind år tidligere. Men med Rosetta-stenen havde franskmændene fundet en oversætter. For på stenen står samme fortælling på forskellige alfabeter. Hieroglyffer. Græsk. Den nye interesse for de egyptiske kulturskatte medfører eventyr og opdager fra alle dele af verden de næste mange årtier brager der ned for at plyndre alt, lige fra sarkofager med mumier til statuer. Sågar store monumenter og obelisker bliver fragtet til flere af verdens storbyer, hvor de stadig står som minde om 1800-tallets plyndringer. Interessen for Napoleon og hans eventyr i Egypten er også stor, da han vender hjem året efter han tog derned. Men Frankrig er som land presset. Både briterne, tyskerne, østrigerne og russerne har stået sig sammen i erklæret mål om Frankrig som fælles fjende. Sammen med andre fremtrædende franskmænd beslutter Napoleon sig for, at der må gøres noget. Så i november 1799 tager de kontrollen i Paris, og Napoleon udnævnes som første konsul. Napoleon beslutter sig for, at der skal holdes folkeafstemning i Frankrig. Er folket for eller imod ham? Befolkningen, udmattet efter et årti med kaos og blodudgydelser, stemmer med overvældende flertal for, at Napoleon kan lede landet fremad i en ny tid med lov, orden, sikkerhed, stabilitet og ikke mindst fred. Napoleon kroner sig selv som kejser i 1804. Som enerådig bestemmer han nu alt. Napoleons store, moderne og topmotiverede hær er klar til at lystre hans befalinger og forsvare Frankrig mod landets fjender, som alle er klar til at gøre noget ved den lille irriterende franskmænd. Men selvom briterne, preusserne, østrigerne og russerne sammenlagt har langt flere soldater, er de endnu ikke blevet klar over, at Napoleon har brugt flere år på at toptune og omstrukturere den franske hær. Som noget helt nyt opdeler han sin hær i mange mindre enheder, korps, på hver 15-30.000 soldater, som kan handle uafhængigt af hinanden. Hver med deres eget infanteri, kavaleri, artilleri og general. Napoleons opfattelse er, at det vil sikre større fleksibilitet, at den franske hær vil kunne rykke hurtigere rundt og være mange steder på samme tid. Napoleon beslutter sig for at slå først. Hovedparten af hans hær, Le Grand Armée, tordner østpå med sammenlagt ca. 80.000 soldater for at møde den østrigske hær ved byen Ulm, hvor den østrigske kommandant baron Karl Marx utålmodigt venter på at få støtte fra den russiske hær, som er langsomt på vej. Det bliver et ydmygende nederlag for østrigerne, som giver op stort set uden kamp, og Karl Marx ses her på dette maleri overgive sig til Napoleon.
Napoleon rider triumferende gennem portene til Østrigs hovedstad Wien, men det store slag mod den russiske zar Alexander I's hær venter forude. 90.000 soldater klar til at møde Napoleons 70.000. Ved at udnytte terrænet, give hurtige ordre, overraske russerne bagfra, samt bruge sine kanoner effektivt, får han de store russiske og de resterende østrigske tropper til at trække sig tilbage. Napoleon beordrer, at hans kanoner skal skyde hul i isen, da tusinder forsøger at flygte over en frossen sø. Mange drukner. Slaget ved Austerlitz ender med at blive en kæmpe sejr for Napoleon. Dagen efter slaget overgiver det østrigske rige sig til Napoleon, mens russerne halter hjemad. Napoleons store sejr skaber genlyd over hele Europa. Især britterne, som år forinden havde ødelagt den franske flåde, bliver bekymret over, hvad Napoleon nu kan finde på. Men det bliver det preussiske rige, som i 1806 stifter bekendtskab med Napoleon og hans kanoner, og på kun 3 uger tvinger han dem i knæ. Her rider han sejrrigt ind i Berlin. Fraværet af den britiske hær på det europæiske fastland irriterer Napoleon. Hvordan kan han bekæmpe dem? Svaret bliver økonomisk krig. Napoleon beordrer, at ingen europæiske lande må handle med britterne, og alle havne skal lukkes for britiske skibe. Men det danske kongehus har valgt at være neutral i den europæiske konflikt. Danmark er på det her tidspunkt stadig et stort rige. Vi har Europas næststørste flåde og ejer Norge. For at forsikre britterne om, at vi ikke allierer os med Napoleon, udstationeres den danske hær, ledet af kronprins Frederik 6. i Holsten som værn mod franskmændene. Det tilfredsstiller dog ikke britterne, som i 1807 frygter, at Napoleon vil erobre Danmark og overtage hele den danske flåde. Britterne slår først, og i 1807 går de i land på Sjælland og belejrer København. Efter 4 dages heftige bombardementer overgiver københavnerne sig, og britterne sejler væk med den danske flåde. Danmark allierer sig nu med Frankrig, som samtidig har sluttet fred med Rusland og dets zar. Napoleon og zaren Alexander bliver gode venner. En betingelse for fredsaftalen og forsikringen om, at Napoleon ikke vil invadere Rusland, er dog, at russerne stopper al handel med britterne, som nu står helt alene i kampen mod Napoleon. Napoleon har opnået gudestatus i Paris, men efter nogle år lyder krigstrommerne igen. Den russiske zar bryder i 1812 sin aftale med Napoleon. Det koster Rusland dyrt at fastholde aftalen om ikke at handle med britterne, og Napoleon ser intet andet valg end at samle sin hær. Over 600.000 soldater samles fra alle dele af det franske imperie. Den største hær i verdenshistorien. Nu skal russerne slås en gang for alle, og zaren skal tvinges til at makke ret. Men det afgørende slag lader vente på sig. Den russiske hær trækker sig længere og længere tilbage ind i Rusland, med Napoleon i hælene. 2 måneder senere støder de endelig sammen ud for Moskva. Det skulle vise sig at blive det blodigste slag under Napoleons krige.
timer kæmper de to hære, indtil den russiske hær trækker sig tilbage. Cirka 70.000 soldater ender med at dø denne dag på slagmarken. Napoleon kan nu ride ind i Moskva for at tage zaren til fange og gennemtvinge en fredsaftale. Til Napoleons overraskelse er byen forladt. Langt de fleste indbyggere i Ruslands hovedstad er flygtet. Nogle var dog beordret til at blive for at stikke ild til byen. Branden spreder sig, og Moskva forvandles langsomt til en ruinby. Selvom Tsar Alexander den Første har mistet sin hovedstad, nægter han stadig at gå med til en fredsaftale. Napoleon er utålmodig. Vinteren er på vej, og hans hær har ikke uniformer, der kan klare frostgraderne. Så i oktober 1812 bliver han nødt til at beordre en fuld tilbagetrækning og forlade Moskva. Det skulle vise sig at blive begyndelsen til enden for ham. Vinteren kommer tidligt, og i 20 graders frost forsøger Napoleons udmattede hær at forlade Rusland. Der opstår hungersnød, og mange dør, enten af sult eller kulde. 4 ud af 5 soldater fra Napoleons store hær kommer aldrig hjem. Napoleons europæiske rige smuldrer i 1813, og i 1814 invaderer hans fjender selve Frankrig. Her rider de sejrigt ind i Paris, og Napoleon må overgive sig. Frankrig er ikke det eneste land, der må afgive territorie. Danmark, der havde været allieret med Napoleon, tvinges til at afstå Norge til briternes allierede Sverige. I en tårevædet afsked med sin nærmeste, kysser Napoleon det franske flag med ordene: "Gid jeg kunne give jer alle et kram, men må dette kys i det mindste ramme jer alle." Han bliver sendt væk til øen Elba med et hold soldater, hvor han kan færdes frit, men hvor øen i virkeligheden fungerer som et stort fængsel. Men der går ikke lang tid, før han bliver træt af det ufrivillige ophold. Han havde hørt om den uro, der var opstået i Frankrig på grund af det magttomrum, han havde efterladt, og besluttede sig derfor i starten af 1815 at gå i land i Sydfrankrig med sit følge. På sin vej mod Paris støder han på et regiment soldater, der har fået ordre på at anholde ham. Men soldaterne nægter. I stedet nedlægger de deres våben, kaster sig fra hans fødder og råber længe leve kejseren. Kærligheden til den 46-årige Napoleon er stor, da han ankommer til Paris. Befolkningen har ikke glemt alt det, han har udrettet for landet. Men hans gamle fjender har heller ikke glemt, hvor stor en trussel han er som hærfører. Så de går sammen i en ny alliance for at kortlægge fremtidens Europa og endegyldigt sætte en stopper for ham. De forskellige konger og kejsere i Europa tror ikke på Napoleons løfte om at ville slutte varig fred. Der kunne ikke blive fred, før han var blevet slået på slagmarken. Napoleon reagerer hurtigt og mobiliserer sin hær. Han ved, at han er nødt til at stå først. Ved Bruxelles i nuværende Belgien venter den britiske hær, mens den preussiske hær er på vej østfra. Begge hære er kampklar til at møde Napoleon. Sammenlagt har de ca. 215.000 soldater. Rigeligt til at besejre Napoleons på knap 128.000, som kommer imod dem. Men de er endnu ikke samlet, så Napoleons plan er at nå at besejre briterne, inden den preussiske hær når frem. Morgenen den 18. juni 1815 er han klar. Han nærmer sig den britiske hær. Men fordi det har regnet kraftigt i løbet af natten, er hele området forvandlet til en mudderpøl. Det gør det derfor umuligt at flytte rundt på de kanoner, han i alle slag har været så afhængig af. Han beslutter sig at vente nogle timer med at blæse til angreb, så jorden kan nå at blive mere tør. Kostbare timer.
Angrebet sættes i gang ved middagstid. Slaget bølger frem og tilbage i flere timer. Hen mod eftermiddagen dukker den preussiske hær op for at assistere briterne. Napoleons veltrænede hær forsøger at bryde fra sig. Ved aftentid er slaget dog afgjort. Den talmæssige langt større overmagt er for stor en mundfuld for Napoleon, der for første gang må flygte fra Stalingrad. Uden en hær overgiver han sig kort efter til briterne, som sejler ham så langt væk som muligt. Til den lille ø St. Helena, hvor han vil tilbringe de næste 6 år, indtil hans død. Slaget ved Waterloo blev begyndelsen til over 30 års fred mellem de europæiske nationer. Demokratier afløste kongedømmer, men det var dog ingen garanti for fred, da borgerkrige og konflikter om grænser ville udløse en urolig periode med krige, som i vid udstrækning ville blive udkæmpet på samme måde som under Napoleonskrigene ved århundredets begyndelse.